Yeah, Nico Razor i huset. Ah yeah. Oh yeah. Ah yeah. Kom on. God aften folk, jeg har en ting jeg lige vil fortælle. Se, før i tiden havde jeg stolthed som jeg ikke vil sælge. Men jeg har skiftet mening, livet er ikke sort og hvidt mere. Jeg er blevet ældre nu, der er ikke de jobs der er for beskidt mere. Jeg stiller gerne op og stripper i din fredagsbar. Og hvis du står og brænder ind med hårde hvidevarer, du tænker sikkert hvad der skete og hvad jeg pønser på. Men hvis nu livet var en grill, så skulle der pølser på. For den er sommer, den var fugtig og en ventet. Så vores hus har fået fugtig fundamentet. Min kælder den er våd, og derfor skal der lægges træn. Der er ikke den ting jeg ikke vil gøre, bare hjælp for fan. Og hvis du vil det, kunne jeg stå lidt i dit center og reklamere for en OBH blender. Jeg skal bruge nogen gryn, for der skal lægges træn. Der er ikke den ting jeg ikke vil gøre, hjælp mig ud mig. Jeg er ikke for fin til noget, bare sig hvad I vil have nu. Der er intet der for plat, tro mig jeg har skiftet smag nu. Vil I have næste show i Silvan, det kan jeg levere. Eller du kunne bruge mit ansigt til at sælge voksenblære. Medicin mod diarré eller analklø. Bare der er kleiner nok, så skal jeg være jeres skø. Og hvis I ikke lige orker børn og slik og flag, så ring til os, så skal vi køre jeres børnefødselsdag. For den er sommer, den var fugtig og en ventet. Så vores hus har fået fugtig fundamentet. Min kælder den er våd, og derfor skal der lægges træn. Der er ikke den ting jeg ikke vil gøre, lad mig bare bjerg skræn. Og hvis du vil det, kunne jeg stå lidt i dit center og reklamere for en OBH blender. Jeg skal bruge nogen gryn, for der skal lægges træn. Der er ikke den ting jeg ikke vil gøre, hjælp mig ud mig. Jeg kan godt se dit problem, der er super meget. For dit hus, det har svamp for en meget mærkelig hud. Din kælder, den lugter lidt af overgæret. Hvis du ikke handler nu, er du seriøs. Du kan sagkyndig mand fortælle mig, hvilke priser lejer taler vi om. Økonomisk skal du vide, at det hele er noget lort. Men jeg kender en, der hedder Burhan, og han gør det. Undskyld. Fuck, det gjorde vildt ondt. Burhan. For den er sommer, den var fugtig og en ventet. Så vores hus har fået fugtig fundamentet. Min kælder den er våd, og derfor skal der lægges træn. Der er ikke den ting jeg ikke vil gøre, bare hjælp for fan. Og hvis du vil det, kunne jeg stå lidt i dit center og reklamere for en OBH blender. Jeg skal bruge nogen gryn, for der skal lægges træn. Der er ikke den ting jeg ikke vil gøre, hjælp mig